vise jer, hvordan man laver en pistonfælde i Minecraft. Som I kan se, så har jeg allerede lige lavet en verden, så den er hurtig om at starte op. Ja. Som I kan se, så har jeg lige dræbt lidt blæksprutter og grise. Og, ja. Nå, men vi kan lige fjerne de her ting, vi ikke skal bruge, fordi nogen kan godt blive lidt forvirret af det. Nå. Men start med at grave 2 blokke ned. Grav et plus, kalder jeg det. Og når I så har gjort det, så skal I sætte redstone i midten i bunden, og så klistrede stempler rundt om, eller pistons, og så sæt jord ovenpå og jord over pistonsene, men husk lige at sætte en trykplade der, fordi ellers så kan man godt lige misse, hvor det er. Det bugger. Det er den her, den her mus, den er trådløs, og den er lavt i batteri. Så ja. Nå, men som I kan se, den fjerner vi lige. Nå, men som I kan se, så er der kun en trykplade. Men hvis den her bare er der, så sker det her, at du går i fælden, men du kan bare hoppe over, og så er det ligesom det. Ikke? Og så er det jo ikke rigtig nogen fælde. Men hvis du sætter 2 blokke oven på trykpladen og fjerner den allerførste du satte, så kan du, når du kommer gående, og så er du bare spærret helt inde og ikke kan gøre noget. Og det var den lille fælde for den her gang. Og jeg skal lige sige, at mig og min ven, vi har lavet den her YouTube-kanal for ikke særlig lang tid siden, så vi er også rimelig nye på YouTube. Så like og også dislike, og så fordi så kan vi nemlig se, om I synes godt om vores videoer, og subscribe, det er jo altid dejligt. Og så skriv meget gerne i kommentarboksen, hvad vi kunne gøre bedre, om vi kunne bruge et bedre program til at optage med, eller om der var et eller andet, og vi vil også gerne, mig og min ven, vi vil også gerne, hvis I har et eller andet, jeg ved ikke, hvordan man bygger en pistondør, eller jeg ved ikke, hvordan man bygger det ene og det andet, så skriv det i beskrivelsen. Så kan det være, at vi laver måske et videosvar, det ved jeg ikke. Eller også så kan det være, at vi bare laver en video med det, og så kan andre også bare komme, og ja. Nå, men det var så alt for denne gang. Nå. Vi ses. Hej hej.